Det er vigtigt, at jeg ikke får støtte på mit arbejde. Det vil jeg kunne klare selv. Fordi det er ikke alt, jeg har klaret så godt her i livet, så det er en stor, vigtig ting for mig. Altså, jeg har brug for, at I støtter mig med, at jeg sådan kontinuerligt kan ringe og skrive og sende sms'er rigtig mange gange, for ligesom at vide, at jeg er god nok. Og så kan det være rent praktisk, hvor det er henne, og det kan være wake-up service. Ja, sådan generelt så suser dagene jo bare afsted i kraft af det liv, jeg lever, ikke? Hej Basse, husk du skal møde der, klokken der og der. Kærlig hilsen, Iben. Jeg cykelbud bringer mad ud til 3 forskellige herberg her i København. Jeg har arbejdet for Junkfood cirka 2 år, og det har så været på 2 forskellige områder. Det har været i min misbrugstid, og jeg har fortsat det i min proces med at forholde mig clean og ædru. Jeg får ikke noget støtte, når jeg møder på arbejde. Det klarer jeg at udføre helt selv. Ja, altså det er jo mit eget arbejde, når jeg kommer herhen. Der er jo en arbejdsopgave til, jeg kommer, og så klarer jeg jo den, og er selvstændig. Og der er jo ikke nogen, der går og holder mig i hånden i processen eller noget. Jeg har brug for støtte til at finde hen til det næste job. Men også en støtte i det er så lidt ude for kortet jo, men det er jo også en støtte, at jeg rent faktisk skal snakke om nogle problematikker. At jeg har været sur, eller som vi lige har gjort også, ikke? Altså, nogle problematikker, som ikke har noget at gøre med. Det er bare det daglige. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal sige det. Jeg er rigtig glad for mit arbejde, men jeg har virkelig også brug for nogen at læne mig op af, der kan støtte mig, og der kan hjælpe mig med at måske få et andet fritjob. Men bare det, man har den støtte med, at man lige kan gribe telefonen og ringe og få en snak om, at man måske ikke har det så godt psykisk i dag eller noget. Og det hjælper bare lige at få det opkald, og så kan man måske godt kæmpe sig ud af døren, og så bare lige blive en halv time forsinket. Det er mit helt eget arbejde, altså det er mit, og jeg er kommet for at blive.